Ja, jeg vil også gerne holde en lille tale for jer, som ikke bare er en prædiken op på prædikestolen. Men jeg har valgt at synge nogle sange for jer, i stedet for at snakke alt for meget. Og jeg vil gerne synge og fortælle lidt om den tid, vi har haft sammen de sidste 8 måneder tid. Og jeg begynder lige med at synge den her sang for jer. Jeg har glædet mig helt vildt til i dag, og i dag skal I jo konfirmeres. I dag skal I sige et ja til Gud, og jeg kan se, at I er blevet friseret. Det er ikke hver dag, man har samlet en flok af dem, man holder allermest af. Men det kan jeg se, at I alle har gjort, for I sidder her sammen i dag. Når man så helt for alvor er samlet til fest i en kirke fyldt med folk både fra øst og fra vest, kan man næsten fornemme, at Gud han er med. Er noget, der er større end mig. Og jeg håber, I alle vil bidrage til dagen bliver festlig for alle som en. Men lad os engang gå tilbage i tiden, dengang det begyndte for godt 8 måneder siden. I kom tirsdag morgen, og I tænkte måske, hvad er det må nu jeg skal til? Og den aller værste frygt, som I sikkert har haft, den blev I nu bekræftet i. Præsten sagde 12, og I fik jer et chok, for I håbede på sådan cirka 8. Hvis du tror, det er disciplernes antal, jeg taler om, så er det helt misforstået. Nej, det handler om krydser, som man nu skulle have, om hvor mange søndag morgener man skulle stå op for at sidde der og blive i en kirke. Oh nej, I kan høre, der var meget på spil. Men da chokket havde lagt sig, så vil jeg dog sige, I har været ganske sød og interesseret i at få en god tid, og det tror jeg, I har. La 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 la. Så der er en vigtig masse om Gud, og hvordan han kom ned på jorden lige ned til os. Da Gud han blev menneske født i en stald, mens Herodes blev vred og ville slås. Vi lærte også lidt om symboler og tegn på sletten, mens vi vandrede omkring. Om fisken, som vi tegnede i sandet dengang, da romerne bestemte alting. Så mødtes vi til sangaften, husker idéer, og på tur til Viborg fik vi en biskop at se. Vi så en band op, og der sagde en masse om, at vi er elsket, sådan som vi er. Så så vi en perfekt i en tur med en hund, vi lige sang om morgen, satte op og stille en stund. Og så spiste vi en kage og spiste for sjov. Og nu sidder I så her nu i dag. Ja, I begyndte jo hver tirsdag morgen tilbage i september måned. Og så kom I til konfirmandstuen over i præstegården, og lige til at begynde var I meget stille og meget søde. det var I bestemt. Og jeg vil tage lige tilbage her noget tid, og tilbage til begyndelsen om, hvordan det var at gå til konfirmationsforberedelse dengang. Så er det nu altid
til at tjekke Facebook-siden, men han starter stadig bare på nu. Vi er meget glade for mobiler, for hygge, for spil og for sjov. Vi vil gerne længe kendt for de forsvar og møbler, han har. Ja, det koster, når I kirke vi tager. Vi havde sådan en ordning, at de skulle have 12 busser, og når de havde fået de 12 busser, så var man ligesom nødt til at få dem engageret til at fortsætte, og så sagde jeg selvfølgelig, når I får 15 busser, så bliver jeg tilbage til det. Og når I får 15, når I får 18 busser, så bliver jeg tilbage til det. Når der går 20 busser, så bliver jeg igen. Vi nåede ikke op på 20, eller 21, eller meget nok, og jeg tror, der ikke op på 20, men vi nåede ikke det med kagen. Men flødeboller, det har jeg givet rigtig mange gange, og det har været dyrt, men det har været fint. Men I skulle jo netop i kirke, og jeg har nogle gange tænkt over, hvordan det måske har været at være jer, når I skulle op der søndag morgen. Og det er jo et tidspunkt, hvor I plejer at gerne sove, kunne jeg forestille mig. Men I har jo skulle deres nede nogle gange. Det handler det næste om her. Jeg går ind i kirke. Det er lidt
så ung. Når mor og far skilles, så ledes jeg efter sjælen for. Hvad skal jeg gøre, hvor skal jeg gå hen? Når jeg bliver ensom og savner en ven. Åh Gud, så kunne jeg råbe og virkelig håbe, at du hører mig. Når ene jeg sidder og kalder på dig. Åh Gud, hvis du er der, så vær til mig. Åh kære barn, jeg er her hos dig. Jeg kan høre, når du kalder, når du folder dine hænder. Jeg vil love dig, ikke svigte dig. Jeg vil åbne, når du banker, lindre dine tunge tanker. Jeg vil blive der for dig, for du har kaldt på mig. Livet er jo også ofte skønt og godt, når venskaber gror og blomster så flot. Når mor og far griner, så smiler jeg helt indeni. Hvad skal jeg gøre, hvor skal jeg gå hen? Når jeg bliver opstemt og glad igen. Åh Gud, så kunne jeg råbe og virkelig håbe, at du hører mig. Jeg kan høre, når du kalder, når du folder dine hænder. Jeg vil love dig, ikke at svigte, nej. Jeg vil glædes, når du mærker, kærlighed.